trouble. I'll tell you, say.
fits. Okay, lad os så se at komme i gang. Beskyt ham, den vigtige.
Jan fra Hold er blevet skønt. Der er ingen i området. Okay, alle sammen. Gør som jeg sagde. Voldsom afgivet rapport.
Nej, det tror jeg ikke, dog. En modterrorist her i bunden. Jeg kommer ud fra, den går snart af.